Nå! Ja, så er vi her igen. Det er jo blevet den tid på ugen. Eller det vil sige, at jeg laver bare de andre videoer end det her, så jeg skifter til at lyde som om, at det er sådan en chill ting det her. Vi er tilbage med en pækåbning igen, okay? Ja. Ja, som I kan se, mine damer her. Ny sæson. We are here. We are cooking. Og jeg skal basically bare åbne sådan en masse random pakker med en masse god kort i. Forhåbentlig i hvert fald. Lad os nu lige se. Som I kan se, lad os lige tage et kig over det. Der er en masse SBC's, og der er rigtig mange pakker, som man fik for at stige i højt niveau i sidste sæson. Jeg nåede desværre lige præcis ikke det højeste niveau. Jeg tror, jeg manglede at nå sådan 3 niveauer eller sådan noget. Så der er lige et par pakker, jeg ikke fik. Men vi har stadig noget okay noget. Vi har noget Division Rivals Awards og så videre også. Som I kan se, der ligger en masse spændende her. Og ikke mindst så glæder jeg mig faktisk allermest bare til at se noget af det her. Vi har 5 sjældne spiller med 80+, 2 med 81, 1 med 83, 2 med 83. Det forestiller den her 11 gange 81+, bliver også sindssygt. Jeg glæder mig til at få 11 gange 81 spillere, altså spillere der kun er 81, fordi vi bliver fucked af EA. Du ved det. Vi har 2 af dem. Holy shit, what the fuck? Vi har den her FC Pro Live, jeg ved ikke hvad det er. Og så har vi den her 84+, Road to the Knockouts eller Pioneers, som åbenbart jeg fandt ud af er en festpose, så vi kan faktisk få alle mulige forskellige ting i. Så ja. Skal vi bare hoppe direkte ud i det? Vores første VFS rated fik vi efter at have åbnet næsten halvdelen af pakkerne. Vi har åbnet en del pakker, vi har ikke fået noget godt ud. Vi får en VFS rated, come on. Endelig noget at dele. Det er den eneste grund til at vise jer det. Det er fordi det ikke har været bedre. Booster pakke, det lyder bare så lækkert, ikke? Er det her en Pierre-Emerick Aubameyang? Det ligner det faktisk at det er. Han er i hvert fald, altså han er boosted. Han er fandme hurtig. Han er lynhurtig. Ikke rigtig længere, to be honest. 83 pace, damn. Jamen, okay. Han har bare mistet et ben. Hey, du der! Ja, jeg taler lige præcis til dig. Kunne du godt tænke dig at vinde billetter til denne sæsons Champions League finale? Hvis du kunne, så lyt med her engang. Det er nemlig sådan, at PlayStation lige pt. Afholder deres helt egen FC24-turnering. I løbet af 2 uger her i november og 2 uger i december, der kan du kvalificere dig til den danske finale, som skal spilles i januar. De 2 bedste spillere i Danmark vinder hver især en plads i den nordiske finale. Vinderen af den nordiske finale vinder en plads i den internationale finale på Etihad Stadium i Manchester. Og skulle man ende med at gå så langt og vinde hele skidtet, jamen så vinder du altså intet mindre end 2500 euro. Og altså ikke mindst hele 2 billetter til Champions League finalen, som skal spilles i London næste år. Måden du deltager på er også super simpel. Du finder bare FC24 inde på din PlayStation, så scroller du ned en gang, indtil du finder kommende turneringer, og så skal du deltage i de her JK FIFA Cup turneringer. Som I kan se, så er der en masse at vælge imellem hele tiden. Du kan deltage i de her online kvalifikationer lige så mange gange du har lyst til. Der er ikke nogen begrænsninger på det. Så skulle det ikke lykkes at kvalificere dig første gang, jamen så prøver du bare igen. I trykker bare deltage, og så skal I sådan set bare sidde klar på det tidspunkt, I nu har valgt at deltage i, og så skal I egentlig bare spille nogle kampe. Du kan deltage fra den 13. til den 19. november, fra den 20. til den 26. november, fra den 4. december til 10. december, og fra den 18. december til den 24. december. Og det er så vigtigt at pointere, at der ikke nogen professionelle spillere tilladt i det her, så du skal ikke være bange for, når du tilmelder dig, at du ender med at møde en eller anden professionel spiller, du bare bliver kørt rundt af. Læg i øvrigt også mærke til, at der er mange andre fede præmier, ikke kun til første og anden pladsen. Du kan også vinde præmiepenge egentlig bare ved at nå okay langt i turneringen, så det er et forsøg værd ligegyldigt hvad. Jeg håber selvfølgelig at se så mange af jer som muligt deltage i de her turneringer her. Tusind tak til PlayStation for at sponsorere den her video her, og med det sagt, så skal vi selvfølgelig bare tilbage til videoen. Tysk CM for Real. Er vi ude i en Toni Kroos nu? Jamen det er vi da. Fantastisk. Så det er bare lidt akavet, at jeg har ham foran. God damn it. Endelig får vi noget godt, man. Endelig får vi faktisk en walkout. Jeg kan finde at snakke. Jeg prøver lige igen. Vi får en walkout. Så er han bare låst. Oh my god. Det er typisk. Jeg smider ham så lige ind i en SBC her. Sjælden gul spiller 85+. Lad os bare lige få den af vejen med det samme. Og lad os se, hvor stort et waste den her SBC egentlig er. Jeg skulle lige... Nej. Stop. Det er selvfølgelig Surefish rated Opa. Hende har vi selvfølgelig som låst i forvejen. Så ville trade en låst spiller for en låst spiller. Okay, hun røg så ind i en ny SBC med det samme. Så vi prøver igen. Hvis jeg får en låst spiller den her gang, bro, I am done. No chance. Nah. It's over. It's done. Martin Nødegaard. Get hvad? Jeg fucking har ham i klubben i forvejen.
Oh, han er låst dog. Eller det vil sige, han er ikke låst, han er transferable. Det er det, jeg prøver at sige. Du kan faktisk sælge ham. Nice. Well, så er vi vel done. Så vi traded en 6-fish rated Kroos plus en masse andre semi-højt rated spillere for at få en Nobodorf, som vi allerede også havde i forvejen. Traded hende ind for at få en spiller, vi så også havde i forvejen. Jesus Christ. Okay, anyways, that's it. We're done. Lad os komme videre. Så vi starter ud med en 100k pakke her. Vi er garanteret minimum 1 spiller med 84 i plus, så allerede der kunne vi forhåbentlig få et eller andet decent. What is this? Er det Thomas Partey? Det er det da. God gamle Thomas Partey, som vel egentlig kun er 4-fish rated. Han er vel kun 4-fish rated. Og 85! Okay, vi tager det. Der var så sandelig heller ikke noget imponerende over resten af pakken da. Okay, here we go. Mine damer og herrer, 8 pakker. 8 pakker med guaranteed spillere. Vi starter ud med den allerførste. 5 spillere med 80+. Vi tager en østrisk spiller, CDM, fra Leipzig. Hvorfor kan jeg slet ikke lige se, om det er? Nå, det slager. Okay, det var godt nok ringe. Okay, hvad med den næste? 2x81+. Come on. Tysk. Offensiv midt. Okay, det er heldigvis ikke Oberdorf eller Kroos for en gang skyld. Men er det til gengæld? Åh, jeg tror lige, det var en Magul. Som er 4-fish rated. Det havde set godt ud. Det havde set godt ud. Men er 4-fish rated stadig okay. Stadig nice. Hvad med den anden spiller? Inden Hoffmann. Så wow, de der tyskere der. Damn. EA har sådan set. Ved du, Kraus? Tysk på uni. Say less fam. Du får alle tyskerne. Okay. Lad os se, om der gemmer sig en tysker i den næste. 83+. Det er en schweizisk spiller. Det er så tæt på, som det kan blive rent geografisk. Men det bliver en Jan Sommer. 85 rated er han ikke det? Åh, 4-fish rated. Okay. Oh, damn. Det var ikke så godt, som jeg troede. Men Tupi er stadig bare en masse lækkert foder, vi bliver fodret med, kan man sige. Vi har en 2x83+, og vi tager en fransk keeper. Hvis det er fucking hende der fra Juventus, som jeg ikke gider. Fuck af! Brother, det er sådan 20. gang, jeg har set i mine pakker. Og hun er så grim at se på os. Okay, det... Jeg skal passe på, hvad jeg siger. Okay, well, to be fair. Hvis jeg havde sagt den Jordi Alba, så havde folk været sådan, grineren sagt, crowd. Mega sjovt. Men fordi jeg siger det om hende her, så er folk sådan, wow, sexism, bro. Time out. Det er sådan, hænger det sgu ikke sammen. Fair, I'm sorry. Men to be fair, jeg kunne sige det om begge to. Begge to er fucking grimme, den her pakke her. Hvad laver de, EA? De har givet mig hende her, Peru, hvad fuck hun end hedder, keeperen. Det er 20. gang, jeg har fået hende, brother. Hvad foregår der? By the way, det var selvfølgelig en joke med, at hun er grim. Det er en joke. Jeg håber, folk er klar over, at det er bare noget sjovt. Det er humoristisk. Bare roligt. Der er ikke mere over det. Well, forhåbentlig med næste pakke ikke en joke. 2x84+. Kom nu, please, man. CB fra England. John Stones er det. Er det John Stones? Jeg har ham allerede låst, bro. Kan vi få en spiller, jeg ikke har i låst? Har vi fået noget som helst godt, jeg ikke har i låst allerede? John Stones, bro. Er han låst? Åh, han er sgu tradable! Det havde jeg ikke forventet. Come on! Hvor er det vigtigt. Ved du hvad? Meget bedre. Så skal jeg ikke tage ind og lave en eller anden lorte SPC, for det magter jeg ikke. Men lad os i stedet for komme til de her to pakker her, bro. Vi har 22 spillere, er det? 22 spillere. Alle sammen 81+. Der skal simpelthen ikke noget godt i. Så EA, vis mig the goods. Vi starter ud med en spansk CV. Åh, det er ikke godt. Hvis det her er Nacho Monreal. Hvis det her er no chance, det er, eller Nacho Monreal, ikke Nacho, jeg mener Nacho Fernandes. Ja, jeg kom til at tænke bare en varsel, Nacho Fernandes. Brother, 83 rated er det højeste, ud af 11 spillere. Så to høje ratings, Til gengæld en del, der var over 81. Det er vel noget, I guess, men stadig, hvor er det skuffende? Hvor er det skuffende egentlig? Jeg har simpelthen ikke nogen som helst forventninger at all til den her pakke her. Så lad os bare få den overstået, og lad os se. Vi tager en fransk, vi tager en venstre bak. Who's this? Er det hende, der er Basha? Det er det da. Og hun er hvad? Hey, hun er 86 rated! Let's go! Vi fik en walkout, come on! Vi er så tilbage. Jeg har altid elsket EA, selvfølgelig. Og sådan noget der. Desværre ikke nogen dobbelt walkout. It is what it is. Jeg troede faktisk lige kort til Tio Hernandez, og så tænkte jeg, damn, det ville have været insane. Men en 86 rated er også stadigvæk rigtig, rigtig godt. Og vi tager meget bedre det her. Stadig ikke vanvittigt, men Thiago, Julian Brandt, ja, vi tager endda nogle 3-fish rated ud over det. Meget, meget bedre det her, bro. Det vil vi se mere af. Men ellers, så var der ikke så meget end for de resterende spillere. Men meget, meget bedre det her. Og så har vi faktisk kun en enkelt pakke tilbage. Vi har den her fest pose. Pakkeåbningen til videre har ikke været super elendig. Men det vil også være en skam at sige, at den har været god. Men den kan jo
blive fantastisk, hvis vi får noget godt i den her. Så lad os se, hvad EA har gemt til os. En fransk højre wingback. No chance. Nej, det mener du ikke. Vent lidt. Wait. Oh my god, bro. Vi har cooket. EA har cooket lige her. EA har oprigt. Jeg tror straight up EA lige har cooket her. Honestly, bro. Det der, det er for mit vedkommende nok en af de bedste, jeg kunne pakke. Fordi jeg har ham her på mit hold. Jeg bruger legit Klaus på mit hold. Hans kort, hvis jeg lige skifter med det en gang. I kan se det her. Jeg har det her. Jeg købte det for 28k dengang. Det går kun for 17k nu. 17-18k. Det er ikke særlig meget. Jeg spillede 115 kampe med ham dog. Og han har været klasse for mig. Og det fede ved det hele er, jeg har ikke nogen planer om overhovedet at udskifte ham. Mest af alt også fordi Marseille ligner et hold, der rigtig meget kommer til at gå videre i Europa League. Så han kommer helt sikkert til, i hvert fald for gruppen, så han kommer til at blive upgraded. Så, og jeg har ham på mit hold i forvejen. Så nu kan jeg sælge ham her. Honestly. Det er ikke fordi det er fuldstændig vanvittigt, bare sådan isoleret set, og mange af jer vil sikkert tænke, nå, whatever, hvis I fik ham. Men for mit vedkommende, jeg kan sygt godt bruge ham. Not gonna lie, EA. Fair play. De lavede en madness her. De kuggede virkelig. Det her, det er mit hold. Det er ret shit, for at være helt ærlig. Men ham her, Klaus, han er nok en af de bedste på holdet. Og jeg glæder mig til at prøve ham, efter han bliver upgraded også. Fucking klasse. Hold kæft, hvor det klasse. Vanvittigt lavede EA det der. Fuldstændig sindssygt. Immakulært. Dub, vi slutter af på her. Og ja. Apropos at slutte af, vi skal sgu runde af, mine damer og herrer. Vi siger farvel og tak. Kæmpe fornøjelse. Som altid, at I ser med. Elsker at lave de her pack-openings oftest. I hvert fald, nogle gange, så bliver man også lidt fucket af EA. Hvilket vi egentlig også gjorde den her gang. Men det er stadigvæk hyggeligt fra tid til anden. Så jeg håber selvfølgelig også, at I synes, det er hyggeligt at se med. I hvert fald, mine damer og herrer, der er ikke andet, prøver jeg på at sige. End selvfølgelig tusind tak, fordi alle som er alle sammen, smid et like. Hvis I ikke har gjort det, tryk subscribe, hvis I heller ikke er subscribed endnu. Og så er der ikke mere at sige end tak, fordi I er med alle sammen. Peace out.